Når du har modtaget kassen med din elaflæser i, så har du måske allermest lyst til at gå i gang med det samme og sætte den op på væggen. Men det skal du ikke. Du skal starte ved et bord, hvor der er en computer med en internetforbindelse. Du skal starte med at kontrollere indholdet i kassen. Der skal være en modtager og en strømforsyning. Der skal være et lille kamera og en sender. Og der skal være 2 kabler. Og så er der også et følgebrev, og det får du brug for lige om lidt. Det første du skal gøre, det er at gå ind på Modstrøms hjemmeside, modstrøm.dk, og logge ind på min side. Her vælger du min elaflæser og trykker på Registrer elaflæser. Det er vigtigt at registrere sin elaflæser for at få elaflæseren til at virke korrekt. Og nu skal tingene sættes til. Først tager du og sætter strømforsyningen i modtageren og internetkablet over til modemet eller routeren. Bagefter sætter du det lille kamera til den lille sender her med det sorte kabel. Det er vigtigt, at de 2 enheder er i nærheden af hinanden, når det gøres, for så er man sikker på, at de kan få forbindelse til hinanden. Og så er det tid til at trykke på Start Countdown. Der kan gå op til 5 minutter, før enheden har kontakt med Modstrøms systemer. Når det er sket, så vil denne her lampe blinke rødt cirka en gang i sekundet. På følgebrevet er der en skabelon med nogle serienumre på. Det skal du tage et billede af med det lille kamera. Læg kameraet oven på skabelonen, tag noget spidst, eventuelt en lille klips, og før det ind i det lille hul, der er i bunden af senderen. Når du trykker på opdater på din computerskærm, så skulle du meget gerne kunne se serienumrene. Tjek, at det er de samme serienumre som på dit udstyr. Nu er elaflæseren registreret. Nu skal den bare monteres. Du må godt lade computeren køre, imens du monterer aflæseren. Start med at gøre måleren ren. Nu skal kameraet monteres. Her starter man med at tage velcroen af kameraet. Så tager man beskyttelsespapiret af velcroens ene side. Og så sætter man velcroen med centrum 3 cm nede fra bunden af tallene. Nu skal det lille kamera op og sidde. Du skal trykke det fast i velcroen på en sådan måde, så du kan se tallene, når du kigger lidt skråt nedefra. Det næste er jo at få sat senderen til. Jeg har sat en skrue i væggen, og det er egentlig bare at hænge den op på den, og så klikke stikket i kameraet. Så tager du et billede mere med kameraet, og så kan du gå hen til computeren og færdiggøre din registrering. Tjek, at tallene er let læselige. Er de ikke det, så må du flytte lidt på kameraet. Nu er elaflæseren fuldt registreret. God fornøjelse med den.